Nu vil jeg skynde mig at så sende ordet videre her fra vores vejr, og så ind i byens centrum til aftenshowet. Værsgo. Tak skal du have, og velkommen til en ny frisk uge her på Rådhuspladsen, hvor vi begynder med en lille appetitvækker, ikke Christian? Jo, det kommer vist an på, hvem du spørger, men hvis du spørger FN, så er det her bare noget af en lækkerbisken. I hvert fald så vil de have os til at spise nogle flere græshopper og insekter i det hele taget, sådan nogle lækre fætre her. De er nemlig både sunde, og så er de også sådan mere klimavenlige end for eksempel sådan en oksesteg. Så dem sætter Christian tænderne i lidt senere her i programmet. Og du slipper ikke. Du slipper ikke. Nu har vi jo 3 dejlige gæster stående. Camilla Ottesen, Brian Holm, Henrik Linniger. Hvad var det noget? Vi tager udfordringen op, ikke? Eller hvad? De skal være ikke sikker på. De skal være godt pakket ind i sådan noget frityrdej, tror jeg. Så kan man måske overveje og hvidløg og ingefær. Ja, det er Du har da boet i Afrika, Camilla. Jamen, der spiser man ikke det der, vil jeg sige. Der spiser mange andre mærkelige ting. Men ikke lige græshopper. Det er jo mere, jeg synes mere, det hører Østen til, ikke? Okay. Åbenbart nu også i Europa. Du kan blive til programmet her, og så kan du få lov at smage sådan noget. Der er rigeligt til alle. Det er der altså. Camilla, du kommer også til at fortælle om din studentertid, der blev meget skelsættende. Det glæder vi os til at høre. Og I to, I skal kigge tilbage på Tour de France sammen med os, fordi i år kører man altså udgave nummer 100 af det fantastiske cykelløb. Det glæder vi os til. De skal have proteiner. De kan få kraft. Jo, tak. Velkommen indenfor. Den tidligere italienske ministerpræsident Silvio Berlusconi er kendt for sin frækhed. I dag der kammede den dog over, da han blev dømt skyldig i anklager om køb af sex af en 17-årig prostitueret og blev idømt 7 års fængsel. Men det er altså langt fra den første retssag, Berlusconi han har været indblandet i. Siden mediemogulen, milliardæren og tidligere premierminister Silvio Berlusconi trådte frem på den politiske scene i 1994, har han formået at skabe opmærksomhed omkring sig. Først som politikeren, der vil redde italienerne fra uhyrlige skatter. Siden er der eller snarere 2 ord, der har klistret sig til den 76-årige politiker. Bunga bunga. Og det er netop også det, den seneste retssag mod Berlusconi er blevet kaldt Bunga Bunga-sagen. For Berlusconis hang til kvinder har fået ham en hel del i fedtefadet. I den seneste sag er han tiltalt for at have haft sex med en mindreårig, den dengang 17-årige danser og callgirl Ruby Hjerteknuser, som hun bliver kaldt. Og det er en erfaren herre i retssager, der er tale om. I sidste uge afviste den italienske højesteret en appel fra Berlusconi i en skattesag, hvor han også risikerer fængselsstraf. Inden da har den stået på alt fra anklager om magtmisbrug, bedrageri og underslæb. Velkommen til jer to, ekspert i italiensk politik, Gert Sørensen, og tidligere kiropraktor i Berlusconis fodboldklub AC Milan, Johannes Breum. Vi begynder hos dig, Gert. Fordi hvad er det, Berlusconi kan, siden han ikke for længst er røget ud af italiensk politik? Ja, det så har han jo været en fremtrædende politiker og har stillet dagsordenen siden begyndelsen af 90'erne, og her ved det sidste parlamentsvalg i februar havde mange jo regnet med, at nu var hans tid forbi. Men han fik jo alligevel et større antal stemmer i hus, ikke? Og som jo så har gjort, at han i dag står i en fordelagtig position. Faktisk er hans parti jo en meget vigtig del af det parlamentariske grundlag bag den nuværende regering, altså en koalitionsregering mellem Berlusconis parti og så centrum-venstre-fløjen. Men nu nævner jeg lige i flæng, altså sex med mindreårige, magtmisbrug, korruption og mafiaforbindelser. Det er jo ret vilde ting, han har været anklaget for, og alligevel så er han jo på fri fod, kan man sige. Kommer han nogensinde i fængsel, tror du? Ja, det vil jeg godt se først. De mange sager, han har været igennem, er jo altid endt med, at sagen er blevet forældet, hvilket jo ikke er det samme som en frifindelse. Det er jo ret vigtigt at understrege. Men der er jo noget, der tyder på, at nu er hans held måske ved at slippe op. Sagen i dag, og en anden sag, som, hvor I der også falder dom senere på året, hvor vi endda er fremme ved sidste retsinstans. Vi kan jo forstå, at Berlusconi jo allerede har appelleret den dom, der blev afsat i dag. Så den kan jo gå sin juridiske skæve gang mange måneder, måske år endnu. Så balladen den er slet ikke slut endnu. Johannes, du har jo mødt Berlusconi ret mange gange. Hvordan er han, når man sådan, står foran ham sådan personligt og hilser på ham? Ja, det er rigtigt. Jeg kender ham jo fra fodboldverdenen som den passionerede fodboldmilliardær, som havde købt en klub og gjort den til succes. Og når man møder ham, jamen, så er han en rigtig energisk person, som kommer med en masse energi, og han er meget detaljeorienteret på den måde, at han går hen og hilser på folk, og han er informeret omkring nøjagtigt, hvad der skal ske, og tager en dialog med gartneren om et eller andet, og på den måde viser, at han er interesseret for alle aspekterne.
Så på den måde står han frem som den her store leder, og også en social person, som tit har rejst med holdet, når vi har været der og spist bagefter, og parat til at synge en sang eller fortælle en vittighed. Så selvom han virkelig er en meget stor personlighed, så er han også i øjenhøjde med befolkningen, eller kan man sige? Han er i hvert fald rigtig dygtig til at fremstå høflig og venlig. På den måde, at han spørger, er det okay, hvis jeg sidder her, og må jeg gerne gøre dit og dat, og jeg vil ikke fylde for meget af de her diskrete ting. Men han er utrolig karismatisk og energifyldt. Hvorfor tror du, at han bliver ved med at slippe udenom, hvis man kan sige det på den måde? Det er min opfattelse, nu boede jeg i alt de 12 år i Italien, at italienerne er rigtig utilfredse med, hvordan Italien fungerer, og hvordan det offentlige system fungerer. De ser meget op til blandt andet Danmark og Tyskland og Schweiz, hvordan de siger til os, hvor er I heldige, der fungerer det, og hos os fungerer det slet ikke, og de ser det som pinligt. Og de på en eller anden måde ser ham som værende den person, som kan ændre det. Så det er en form for protestreaktion mod systemet, at de har valgt ham ind og stadigvæk ser ham som den her store, succesfulde enkeltmand, som har skabt dels personlig succes og et succesfuldt fodboldhold, og på den måde har skabt noget. Og så er de mere overbærende med de der eskapader, der ellers kommer frem. Gert, hvilke konsekvenser kan det få nu? Altså, han har allerede appelleret dagens dom. Men hvilke konsekvenser kan den få, tror du? Ja, altså det ene spor, det er jo det juridiske spor og så videre. Som sagt, så kan der jo gå en rumtid, inden det er afklaret. Men her og nu er der jo så det politiske spor, og da han jo som sagt har sit parti med i den nuværende regering og så videre, så spiller han jo en central rolle for regeringens fremtid. Altså han kan jo, som han ynder at sige, han kan jo trække stikket ud når som helst, og regeringen er inde i øjeblikket nogle meget delikate forhandlinger omkring økonomiske reformer, som blandt andet er møntet på at få de 40% arbejdsløse unge ind på arbejdsmarkedet. Og så er der en række også forfatningsreformer, ny valglov og så videre, som er på tegnebrættet. Og det er klart, trækker han stikket ud, jamen så er der jo kun nyvalg forude, og det kan måske højst finde sted efter sommerferien, altså efter august, september og så videre. Og det er en meget, meget lang periode at løbe på, specielt i den situation, som Italien er inde i nu med økonomisk tilbagegang, hvor Italien jo er særlig hårdt ramt af den generelle krise i Europa og i eurozonen. Og så kort her til sidst. Tror du, det her det er vejen mod enden for Berlusconi? Altså, jeg tror, vi er i slutspillet og så videre, men han kan jo stadigvæk slå med halen, ikke? Og det kan få ufattelig katastrofale følger for Italien, og dermed jo også for Europa. Italien er jo et stort og vigtigt land i den europæiske sammenhæng. Vi må se, hvad der kommer til at ske. Vi krydser fingre for, at det ikke bliver noget stort kaos i hvert fald. Tak til jer begge to, fordi I kom. Det behøver slet ikke at koste et helt års surt opsparing at komme afsted på en dejlig sommerferie med familien, for faktisk er der ikke færre end 156 steder her i landet, hvor man kvit og frit kan slå sit telt op og få en dejlig ferie med familien. Så det er bare med at komme afsted. Det mener I tre i hvert fald. Torben Hoch, du er naturvejleder, og Pia Olsen Dyhr, du er vores miljøminister. Og også velkommen til dig, Laura. Du er Pias datter. Og I to, I skal faktisk, alle tre skal I afsted på dejlig teltur, når I er færdige med at være her i aftenshowet. Pia, hvorfor egentlig det? Altså, hvorfor telt frem for sommerhus, hotelværelse, noget lidt mere bekvemt? Jamen, hvorfor ikke? Altså, prøv lige at se et spejlæg, og det der med at vågne op i naturen, hvor du kan høre fuglene, du kan mærke solen på ruden, eller måske endda regndråber, og så stikke tanden direkte ud i græsset. Det er sådan helt særligt, og også en mulighed for at være lidt alene på en eller anden måde. Det er selvfølgelig også meget godt at sige, når man er miljøminister. Er det noget, I gør tit i jeres familie også? Altså på lørdag rejser vi alle 5 afsted på kanotur på Gudenåen og rejser ud på forskellige teltpladser. Og vi har gjort det før med vores familie, fordi det er en rigtig god måde at være sammen på. Man kan ikke stikke af. Der er ikke nogen, der lige kan smutte ned og se et fjernsyn eller møde nogle venner. Man er nødt til at være sammen alle sammen. Så det er noget, I godt kan lide. Hvad med dig, Laura? Kan du også godt lide sådan en telttur? Ja, det kan jeg. Hvad er det, du godt kan lide ved det? Der kunne der solen skinner, og man kan lave sådan mad udenfor og indendørs, man bestemmer selv. Det er bare hyggeligt. Ja. Pia, du sidder jo også her i aften, fordi du gerne vil sådan have flere danskere til at få øjnene op for det, I så godt kan lide i din familie. Men hvorfor er det, du gerne vil have så mange af os afsted på den her ferieform?
Jamen for det første er det jo langt billigere end at tage til udlandet på ferie. Man kan faktisk tage rundt i Danmark. Der er rigtig mange dejlige steder. Og så tror jeg også, man skal være opmærksom på, at det koster ingenting. Altså det er simpelthen, hvis du nu har en lidt fattig familie og tænker, vi har ikke råd til at holde en ferie, det bliver så kedeligt, vi skal bare være hjemme. Jamen hvorfor så ikke tage ud og tage en af naturpladserne og nyde det natur, der nu er i Danmark, så håber jeg, at vejret holder. Og Torben, det er jo også noget af det, du ved noget om det her, fordi Naturstyrelsen, der har jo lavet sådan nogle guides, som man kan se noget om, hvordan man egentlig kan komme ud og nyde naturen. Blandt andet så er der sådan en guide, vi har nogle billeder af på nettet, med et overblik over, hvor man kan slå sit telt op. Prøv lige at fortælle lidt mere om, hvordan den fungerer. Ja, altså de frie teltskove, dem kan man finde på vores hjemmeside Ud i Naturen. Og oppe i højre hjørne af hjemmesiden, der kan man klikke ind og vælge fri teltningsområder. Og så kan man zoome ind på kortet, og så kan man finde lige præcis en skov i nærheden af, hvor man selv bor. Og hvilke regler er det, der er i forhold til det her med, hvor man må slå sit telt op? Og sådan? Ja, de er meget enkle. Altså man må overnatte en nat, og så må man være 2 telte sammen. Og så må man højst have et 3-personers telt, ligesom det her, vi har om bagved. Og så skal man selvfølgelig... man må ikke tænde bål, så derfor er det også... Derfor har vi det her helt korrekte stormsæt. Men hvorfor må man egentlig ikke tænde sådan bål? Det er camping light, eller man lever lidt på feltfod. Også for, at vi vil ikke have så mange bålsteder alle mulige steder rundt i skoven. Så det, det er for den stille skovvandrer, som har tingene med på ryggen, kan man sige. Hvordan sikrer jeg egentlig, at folk de så også retter ind og gør, som de skal? Nu er vi jo ikke bange for, at miljøministeren gør noget, hun ikke må, men alle de andre. Det gør danskerne som regel ikke. Altså, vi er faktisk meget lovlydige borgere. Er vi det? Og derudover har vi sådan nogen som Torben, til om ikke andet så holde øje i sidste ende. Jamen, altså, vi har faktisk kun gode erfaringer med de frie teltningsområder. Vi har folk telter stille og roligt, og vi oplever ikke, der er nogen problemer med det. Okay, så vi er bare nogle gode mennesker. Nu vil jeg godt lige høre, nu har vi så spejlet et æg her og sådan noget, ikke? Men faktisk lige fordi vi har græshopper på programmet i dag. Line Friis fra Vejret, hun står dernede og laver frityrstegte græshopper. Og her i Danmark, der har vi altså 33 arter. Var det noget for jer at spise sådan lidt frityrstegte græshopper? Hvad siger du, Laura? Kan vi tage dem med i skoven? I må gerne få dem med. Så kan I sætte dem ud i naturen. Så kan I stege. På trækrigen, ja, det kunne vi selvfølgelig gøre. Hvad med dig? Har du ikke prøvet sådan noget, Torben? Du er sådan en naturmand. Altså, jeg er kun nået til myrer. Jeg har aldrig prøvet at spise græshopper. Det skal du da prøve, skal du ikke? Men hvad siger I? Skal vi tage den med i skoven, og så trænge hende ned? Vi kan da prøve. Så tager jeg lige et billede, ikke? Jo, og sender til. Ja, det skal vi nok. Så skal vi nok brede det ud. Du bliver nødt til at tage det ud. Jeg bliver helt svedt ved tanken. Okay, det er godt nok en sej aftale. Prøv at høre, så vil jeg bare sige god tur. Turen går til Hundested. I skal videre ud i naturen. Tak fordi I kom her og fortalte noget om, hvordan man faktisk kan holde en ret billig ferie. Ja, jeg synes, danskerne skal springe ud i det. Og ud i det der. Velbekomme. Tak. Den får du, Torben. Ja, de her fætre, det er altså ikke noget, vi sådan er rigtig vant til at se på vores breddegrader, men faktisk så er det noget, vi burde bare få importeret her til landet og spise. Det mener FN i hvert fald. Det er dem, der opfordrer os til at begynde at spise sådan nogle af de her, nu siger jeg det, lidt klamme fætre, ikke? Fordi de kan jo være med til at løse en masse problemer rundt om i verden. Fordi virkeligheden, Line Friis, så er de her jo en stor plage. Og vi kan være med til lige at begrænse lidt, hvis vi begynder at spise dem. Og det skal du lige om lidt til, vil du lave det til os. Ja, Spiser for vi første gang. Jeg for prøver første at lave det. Det er også din debut som tv-kok. Ja. Men prøv lige at fortælle os, hvad er det for nogle problemer, der er med de her græshopper rundt omkring i verden? Jeg kan jo lige prøve at tage dem op, så man kan se, hvor store de egentlig er. Det er sådan nogle vandregræshopper. Det er ikke sådan en typisk, det er ikke en typisk dansk grøftekantsgræshoppe. Og lige nu er der kæmpe store sværme af dem flere steder i Afrika, blandt andet på Madagaskar. Og der er altså op mod 0,5 milliard græshopper på Madagaskar lige nu. Og måske er de ikke kæmpe store, men de spiser deres egen vægt hver eneste dag. Og hvis man så regner ud, at de vejer 2 gram per styk, jamen så spiser de altså 1000 tons mad om dagen. Og hvis et menneske spiser måske 500-600 gram om dagen, så svarer det altså til, hvad 1,5 til 2 millioner mennesker spiser hver eneste dag. Det konsumerer de her. Ja. Så lige nu der er de på grænsen til hungersnød flere steder, eller i hvert fald sult. Der kommer en ud på vej ud. På Madagaskar på grund af de her græshopper. Ja. Men hvorfor, man kan sige, hvorfor spiser de så ikke selv græshopperne? Det gør man også. 80% af lande i verden, der spiser man græshopper, men her i den vestlige verden, eller spiser man insekter, der synes vi bare, det er rimelig ulækkert. Ikke? Så de spiser dem, men problemet er, at
mange af de her bønder, de bor langt ude på landet. Hvordan skal de fange dem? De kan måske godt gå rundt og fange 10, men kommer der en sværm med 100 millioner græshopper, så har de jo ikke store net, det er ikke sat i system. FN er i forvejen ude at sige, at man burde sende $22 millioner til Madagaskar lige nu, til at få begrænset det her problem, så folk ikke dør af sult. Så det er et kæmpe problem bare at få dem indfanget. Men det kunne man måske sætte i system, hvis vi begyndte at være med til at spise nogle flere af dem, så det ikke kun var fattigmandskost i u-landen at spise insekter. Vi må hype græshopperne. Vi må hype græshopperne. Ja. Men hvorfor, altså, man kan også bekæmpe dem på andre måder med gift og... Ja, man kan sprøjte pesticider ud, og det er jo så også det FN gerne vil gøre her i første omgang. Men det kræver jo også masser af midler at få pesticiderne ud. Plus så risikerer du, at det sådan nogle andre ting, det går ud over, hvad så med de fugle, der spiser græshopperne. Og alt det kan man sige, at græshopperne her, det er en fantastisk kilde til proteiner. Der er vitaminer i, der er mineraler. Og så har det den fordel, at de laver proteiner meget hurtigere end for eksempel en ko. Så de skal ikke spise nær så meget mad for det. Så hvis man vil begynde at spise det her, så kunne man også være med til at bevare lidt af jordens ressourcer osv., fordi at, det ikke vil kræve så meget foder til alle de her landbrugsdyr, vi har. Så man kan både være med til at bekæmpe hungersnød og samtidig være klimavenlig? Ja, bevare jordens ressourcer og alle de her ting. Men det koster jo, altså man kan sige, vi har jo ikke sådan nogle store græshopper herhjemme, og så skal man jo alligevel også betale for at fløje dem herop, ikke? Der er selvfølgelig en masse udfordringer i forhold til det, ikke? Man kunne måske sende dem på nogle skibe, tørre dem osv., men jeg læser som en engelsk gut. Han går ud i naturen i England, og så har han inden for de sidste 10 år smagt 500 eller 1000 forskellige slags insekter, ikke? Så man kunne jo også, man skal selvfølgelig undersøge, hvad man kan spise og hvad man ikke kan, men så kunne man jo gå ud og begynde i sin egen baghave. Line, du har jo lovet i dag, at du vil kaste dig ud i den svære kunst at være tv-kok. Ja. Og det skal du få lov til. Jeg ved ikke, om jeg glæder mig, men fortæl mig lige en gang, hvad det er, du har tænkt dig at lave. Jamen, jeg fandt det på nettet, synes jeg var meget interessant, sådan nogle opskrifter, som FN har lagt ud. Så meget simple opskrifter, for der findes også faktisk, jeg blev overrasket over, hvor mange, men måske en 10-15 kogebøger om insekter, ikke på dansk godt nok. Men FN har lagt nogle meget simple opskrifter ud, som det også er meningen, man kan lave, hvis man nu bor ikke et sted, hvor man har Noma-restaurant og så videre. Og det her, det er Mexico-style, vi skal lave, så det er nogle tortillas med noget avocado på, citron og hvidløg, og så nogle frityrstegte græshopper som fyld. Ja. Men det lyder i hvert fald anderledes. Ja. Jeg vil næsten glæde mig i hvert fald til at se, hvordan det ser ud. Måske ikke helt til at smage. Ej. Men vi kommer stærkt tilbage. Yes. Tusindvis af nyudklækkede studenter vil i den kommende tid pryde gadebilledet, og derfor får vi også på aftenshowet her i løbet af ugen besøg af en række kendte danskere, der kommer og fortæller om, hvorfor deres studentertid blev netop så skelsættende for dem. Og vi begynder med denne festglade studine. I 1991 blev hun student fra Falconergårdens Gymnasium på Frederiksberg, og for hende fyldte det sociale noget mere end lektierne, det kan vi godt sige. Navnet er selvfølgelig Camilla Ottesen. Velkommen, Camilla. Ja, tak. Sikke nogle billeder, jeg har fundet frem. Det var helt... var det virkelig sådan, jeg så ud? Ja, det gjorde jeg. Man kan godt se lidt det der fest allerede på de billeder, synes jeg. Jo, men det var 3 rigtig gode festår, det må jeg sige. Jeg hyggede mig virkelig meget, og jeg hyggede mig rigtig meget i frikvartererne, og jeg hyggede mig rigtig meget til fredagsfesterne. Ja, og så ikke så meget timerne, eller hvad? Nej, jeg kunne også rigtig godt lide timerne, men jeg var helt klart en af de elever, der syntes, det var rigtig sjovt at have det sociale med. Og det er jo bare 3 år, hvor man jo sådan... Man er lige færdig med folkeskolen, og man er jo det der i en limbo mellem at være stadigvæk ret ung, men man synes jo selv, man er ret meget hård på brystet, ikke? Man synes, man kan det hele, og man er 18 år, og man har selv fået kørekort, og det hele kører bare, ikke? Så man er faktisk også lidt voksen. Men det er man jo, bare alligevel. Det. Ja. Det er man jo ikke, når man selv er blevet mor, vel, og kan se. Nej, præcis, lige præcis. Så er det en anden snak. Det er jo 22 år siden, du fik den der på hovedet nu. Altså, kan du huske det stadigvæk? Ja, selvfølgelig kan jeg huske det, men jeg vil sige, det er jo, nogle uger både med eksamenerne, men også selve dagen, hvor man kører hestevogn, som jo er et lang fest, og det er det jo for de fleste, men det var en sindssygt sjov dag, og jeg havde 4 meget tætte veninder gennem hele tiden, og som jeg stadigvæk ser, og det, vi havde en rigtig sjov dag, jeg kan godt huske det. Ikke det sidste, tror jeg. Og det er jo også de her piger, som du selv nævner nu, som du sådan, synes havde allerstørst betydning for dig, og som netop blev meget skelsættende for dig. Hvorfor? Jamen, vi var 4 piger, som mødte hinanden den første dag i skolen. Vi kendte faktisk ikke hinanden inden, men vi klikkede bare helt vildt godt, og sådan er det jo med nogle venner, dem får man med det samme, og vi blev, det er også der, ikke? Jo, I så godt ud der. Med vores jakker på. Vi kaldte nemlig os selv The Orange Ladies, fordi det var en udspringer af The Pink Ladies fra Grease, og vi synes vi var lidt dem.
Det stiger lidt over hovedet, tror jeg. Altså, men vi synes selv, vi var mega seje. Det er alligevel meget vildt, at man sådan får lavet jakker. Jamen, og jeg har den jo stadigvæk, og det er det, der er så vildt. Ikke? Jeg har lige stået og strøget den her til formiddag. Men vi fik jo simpelthen en af mine veninder, altså, som var med her i vores lille gruppe. Mormoren syede dem, og så sad vi selv og skrev det på ryggen. Og det er jo normalt, at man jo ved, og vi skulle bare ikke være hvide den dag. Vi ville bare være noget andet. Og det er nogle veninder, der betyder rigtig meget for mig den dag. De er stadigvæk mine rigtig gode veninder. Og ved du hvad, det er sjovt, du siger det, fordi vi har faktisk en hilsen fra en af dem til dig. Nej, det er ikke rigtigt. Nej, hvor hyggeligt. Her. Hej, Happy Bee. Hej, Orange Lady. En stor hilsen her på mig. Den 8.8.88, der er starten på vores forældretid sammen. Der er starten på vores Orange Ladies gruppe, og starten på et rigtig godt og langt venskab sammen med dig. Når jeg tænker tilbage på den tid, så tænker jeg primært bedste farver, hat og briller. Det var ikke lektionen eller eksamenerne, der bekymrede os allermest. Det hele det skulle nok gå alligevel, og det gjorde det også. Jeg elsker dig, jeg savner dig, kys. Hej. Fantastisk. Det er Niki. Ja, det er Niki. Og hun bor i Grækenland. Ja, hun bor i Grækenland. Det var helt hyggeligt. Ja, det er min rigtig gode veninde. Ja. Det var hyggeligt. Og I ses stadig? Ja, det gør vi. Hun bor bare dernede, men vi har lige holdt jul og nytår sammen, hvor de var hos os, og hun har 3 dejlige børn, og ja, det gør vi. Nå, hvor hyggeligt. Nå, hvor dejligt. Ja, det er min rigtig, rigtig dejlige veninde. Nå, og det er også dejligt at se, at det gør sådan et indtryk på dig. Ja, det var hyggeligt. Ja. Og hun havde også sin jakke på. Nå, var det hyggeligt. Nej, jeg må til Grækenland. Jeg var nede og besøge med det samme. Ja, man får i hvert fald lyst, når man ser det der blå vand og solen, og man kan høre det hele og sådan noget. Men altså, fik I bare lov sådan at feste løs? Altså, har der stået sådan en bekymret mor, har der ikke? Jeg kunne se, hun har skrevet her i hugen, at så kom den-agtigt endelig den her hue. Jo, altså, det var en lang fødsel, ikke, tror jeg, med den hue. Det er i hvert fald for mit vedkommende. Jamen, det er jo klart, det afspejler sig jo på karaktererne. Hvis man fester alt for meget, så får man heller ikke de bedste karakterer. Og jeg kan ikke huske, hvad gennemsnittet var, men jeg tror, når man ikke kan huske det, så er det fordi, det ikke har været den gode ende. Det kan man lige så godt indrømme. Men for mig var det lige så meget det sociale. Og jeg vil da så sige, nu er jeg selv blevet mor, og det vil jeg så sige til dem, der skal gå i gymnasiet, når mine børn selv skal gå der. Husk nu at gøre det ordentligt, for det er så 3 vigtige år. Selvfølgelig betyder det sociale helt vildt meget, men det er jo også bare virkelig vigtigt, at det bliver nogle 3 gode år, for det åbner bare dørene for rigtig mange ting, og det kan også lukke dørene for mange ting. Så det er jo bare en studentereksamen, der betyder meget. Ja, og kom det voksne lige op i dig. Ja. Vil du være inden vi slutter helt? Vi prøvede jo sådan at overtale dig til at tage den blå bog med. Det er den der bog, hvor alle skriver noget om hinanden og sådan noget. Det ville du ikke. Det synes du var for pinligt. Så gjorde vi bare noget andet. Så tog vi ud til en af de andre. Ej, her. hvor er du Barbara, og hun læser lidt op af den blå bog. Ej, var det tarveligt. Sad man ved siden af Camilla i 1. G, kunne man godt opgive at følge undervisningen. Hendes fjollighed kendte ingen grænser. Dengang var hun jo også en, der tiltrak sig meget opmærksomhed. Og sad og kiggede på de der gamle billeder, og så tænker man, hold da, hvor så vi ud alle sammen. Undtagen Camilla, som altid stråler og ser godt ud, og endda har pænt tøj på tit i forhold til os andre. Så det er jo meget imponerende og misundelsesværdigt. Ej, for helvede, hvor har I gjort meget? Var det hyggeligt? Nå, hvor er det dejligt. Er det også sådan, som hun siger, Barbara her, altså, at du var den, der så godt ud og havde det godt? Er det også sådan, du husker det selv? Nej, det synes jeg nu ikke. Det vil jeg nu ikke sige, jeg gjorde. Men det var sødt. Tak, Barbara. Tak. Ej, det synes jeg nu, vi alle sammen gjorde. Altså, det må have været svært at modstå, at ikke kom Jamen, jeg tror, vi var jo bare, vi synes jo bare selv, vi var lækre. Altså, jeg tror bare, vi havde en lille pigeklub, og så tror jeg bare, alt andet, det var ligesom sekundært, ikke? Ja. Nå, men man skal, hvis du sådan skulle slutte af med at sige sådan en lille ting til studenter, Camilla, der står der, et godt råd altså til, måske dine børn og andre. Hvordan skal man så mixe det der med festen, og så samtidig få nogle lektier? Altså, hvad skal man? Jeg tror, man skal starte med, hvis man kan, både lige efter 9. klasse og efter gymnasiet, tage et sabbatår, for jeg tror simpelthen ikke rigtig, man ved, hvad man vil endnu. For jeg tror, hvis man tager et sabbatår efter 9. klasse, så tror jeg, man er mere motiveret. Man går lige fra 9. klasse, hvor det hele bare kører, og man er stadigvæk så ung. Og hvis man kan kombinere de 2 ting, både at have det socialt sjovt, men det er også en rigtig god idé, hvis man får afleveret sine opgaver. Så det vil jeg sige til mine børn. Ja, det siger du så videre, og så klarer du det jo heldigvis meget godt. Du har jo valgt en vej, der ligner meget det, vi har hørt dig fortælle om her, og hvor man jo ikke har haft brug for de der karakterer. Men det gør selvfølgelig ikke noget at have det. Nej, det gør ikke noget, de var gode. Nej. Tak for besøget, Camilla, og tak fordi du fortalte mig det. Ej, hvor var det vildt. Tak. Tak for en dejlig oplevelse. Udgave nummer 100 af verdens hårdeste cykelløb, Le Tour de France, starter på lørdag.
De viser de sjove klip, fortæller de mærkelige historier og hører, hvorfor man tidligere skulle drikke champagne før spurterne og spise en stor rød bøf til morgenmad før de store etapper. Se med senere i Aftenshowet. Danske hospitaler har stadig store problemer med rengøringen, og nogle steder er der tale om deciderede tikkende bakteriebomber. Det afslører et nyt dokumentarprogram her på DR1 i aften. Det er ikke så godt her. Der er blod på det her bord. Ja, det kan jeg godt se der. Der er simpelthen blodstænk der. Og herover. Og der er også lidt her. Så der kan man simpelthen sige, at allerede nu, der er hele den her operationsstue, den er ikke godkendt. Den er afvist. Så den skal gøres ren en gang til? Den skal gøres ren. Nej, jeg fjerner det, som er, og så laver jeg selvfølgelig min kontrol færdig for at se, hvad der ellers er. Jeg elsker jo det her apparat her. Jamen, jeg synes også, det er fantastisk. Har du prøvet den før? Ja, jeg har prøvet den før. Ja. Jamen, så vil jeg da overlade det til dig. Altså, jeg ved, at man pudrer, og så putter ned i sådan en, man ryster, og så ned i apparatet. Vi starter med det håndtag, som Janus sagde var super vigtigt. Sådan. Målingen vil altså vise, om den visuelle kontrol er god nok til at vurdere, om der er rent på operationsstuen. På operationsstuerne må ATP-måleren højst vise 25. Er du spændt? Jeg er meget spændt her. 179. Det er ikke helt godt. Nej, det var ikke helt godt. Velkommen til jer tre. Vi begynder ned for enden. Journalist og vært på programmet Adam Dyrvig Tat, og også til jer, Lisette Sorbæk og John Follevåg Poulsen. I har begge to været udsat for sådan en hospitalsinfektion, og vi begynder hos dig, John. Du er jo nyrepatient, og i februar 2011 der fik du foretaget en forholdsvis simpel halsoperation. Og hvad skete der så? Jamen, der skete det, at operationen, som jo er rutinen for nyrepatienter i virkeligheden efterhånden, forløb rigtig godt og gik godt. Men efter en 4-5 dage begyndte jeg at blive skidt, utilpas, og min infektionstal begyndte at stige rimelig voldsomt, og jeg fik feber. På 7. dagen, så vågnede jeg op om natten og havde voldsom diarré og kastede op. Og det gjorde jeg så i flere timer, og måtte selvfølgelig ringe efter hjælp, fordi det var meget ubehageligt. Der sker så det, at jeg får taget nogle prøver, og det viser sig, at jeg har en meget alvorlig mavebakterie, som hedder Clostridia difficile. Plus jeg også fik norovirus på en gang. Det var sådan lidt uheldigt, det begge to på en gang. Men det bliver jeg simpelthen ramt af, og det er altså en bakterie, der er resistent og meget svært bekæmpe. Og hvordan kan du være helt sikker på, at den bakterie, at du har fået den ude på hospitalet? Ja, det er simpelthen påvist af lægerne, at de havde den bakterie på afdelingen på daværende tidspunkt. Og jeg havde den ikke, inden jeg blev indlagt, kan man sige. Så den fik jeg, og det står også i mine papirer og journaler, at jeg fik den simpelthen under indlæggelse. Lisette, du har også været indlagt. Du var indlagt med en alvorlig maveinfektion på Herlev, og får faktisk fjernet en del af dine tarme på grund af en livstruende infektion. Og hvad sker der så? Jamen, jeg røg ind i april sidste år og fik netop fjernet ret meget begge mine tarme, både tyktarm og tyndtarm. Og får en stomi, en midlertidig stomi. Og så den første uge har jeg det faktisk egentlig godt. Efter omstændighederne, kan man sige. Det er jo en rimelig stor operation at gå igennem. Og lige pludselig bliver jeg bare rigtig syg og får det rigtig dårligt. Og bliver meget bekymret faktisk for mit ve og vel, om jeg egentlig skal forlade den her jord. Altså. Og det går hurtigt ned ad bakke, og min datter kommer ud og banker lidt i bordet og spørger lidt, hvad der foregår, hvad de egentlig gør. Fordi det virker som om, der ikke bliver foretaget så noget som helst omkring det. Ikke? Og mine infektionstal, de stiger vanvittigt. Altså. Så der er jo tegn på, at der er et eller andet galt, ikke? Og indimellem ligger jeg og skriger af smerter. Altså, det er uudholdeligt, den måde, jeg har det på, ikke? Og de svar, vi får, det er sådan set bare, at jeg får stukket noget smertestillende i munden, og så vi ser lige lidt andet, ikke? Det viser sig altså, at jeg får nogle rimelig alvorlige infektioner, og noget koldbrand i tarmene, og bylder, og jamen, jeg går 4-5 operationer igennem på lige knap 1,5-2 måneder. Så det går virkelig galt? Det går rigtig galt, og jeg taber mig 17 kilo, så det er alvorligt. Ja. Og nu nævnte du selv din datter, og vi kan lige se et klip, hvor hun faktisk fortæller om, hvordan hun blev nødt til at komme ud til dig og selv gøre rent på stuen. Ja. Sengen, den gik herop, og det var så sengegangen. Og den rørte de jo bare tit ved, og så gik de ud uden at spritte hænder. Altså, man kan jo se, at det er beskidt. Det der havde jeg sådan set ret på ret længe, og jeg havde sådan også kommenteret, altså når I gør rent, så ville det være sådan dejligt, hvis I kunne gøre rent. Altså, fordi at det lagde jeg også mærke til, når de endelig gjorde rent.
Det var bare lige vask gulv videre. Altså, de 3 måneder, jeg lå der, har de ikke vasket mine ting. Altså, jeg endte virkelig med at blive rengøringsdagen. Du endte med at køre rent på stuen? Ja. Elisabeth, hvad har det her forløb betydet for dig? Jamen, det har selvfølgelig sat sin spor, både fysisk og psykisk, men rent fysisk, så blev jeg aldrig den, jeg var før. Førhen var jeg en meget, meget udadvendt, energisk, og altid en pige, der var gang i, og altid på arbejde, eller der skulle bare ske et eller andet. Og i dag, der omtaler jeg mig selv nærmest som sådan en pensionist, ikke? Fordi jeg skal sove til middag, i hvert fald 2-3 timer hver dag, ellers kan jeg slet ikke få en dag til at gå. Altså, jeg kan slet ikke komme igennem en dag. Jeg kan ikke overskue ret mange ting, sådan fysiske ting, uden at jeg er fuldstændig udmattet. Og jeg har en masse smerter, og jeg får en masse stærk medicin. Ellers vil jeg ikke kunne holde ud og leve mit liv. Så det har virkelig kostet noget, og det har det også for dig, Johnny? Ja, det må man sige. Det har jo kostet mig rigtig meget, fordi jeg var velfungerende før med et godt job, og har 2 delebørn. Og den periode det var 15 måneder, hvor jeg var indlagt, rimelig meget. 306 dage cirka, på de 15 måneder. Og jeg mistede mit job, kan man sige. Samtidig med, at jeg jo var virkelig syg. I 2-3 gange, hvor jeg var meget tæt på ikke at komme igennem det her. Og nu er jeg så dialysepatient, og venter på at få en nyre igen, kan man sige. Så det har haft meget store konsekvenser. Det må man sige. Adam, vi skal lige have dig på banen, fordi det er dig, der har været på programmet her, hvor I har været ude og undersøge rengøringen på hospitalerne. Og hvad er det helt præcist, I har fundet ud af? Jamen det vi gør, det er, at vi bruger det, som hospitalerne bruger som deres egen rengøringsstandard. Der i de her standarder, der står der anbefalet noget, der hedder en ATP-måler. Den kan man måle, hvor godt er der rengjort. Så den bruger vi til at gå ud og teste på operationsstuer, som man lige har set i klippet her, men så også på senge på 6 forskellige sygehus, hvor vi går ud og undersøger, hvordan er det så med rengøringen på de her senge her. Og der findes i de her standarder, der findes simpelthen et konkret tal for på en seng, der må værdien for eksempel være højst være 50. Og det vi så viser desværre, det er på de her knap 80 målinger, vi laver, der er det 81% af alle sengene, der ikke er ordentligt rengjorte. Og det er jo et meget højt tal. Lisette, var det samme oplevelse, du havde, da du var indlagt? Altså, at der simpelthen bare ikke var ordentligt rengjort? Ja, men det var frygteligt. Jeg vil sige, sengen var ikke engang det værste. Altså, gulvet inde på selve stuen, hvor vi lå, der hang man næsten fast, så klistret ulækkert var det. Min veninde ringede lige til mig i dag, og lige skulle sige held og lykke herinde og sådan noget. Og så siger hun, kan du forresten huske, da jeg var over besøg, og hun kom fra Jylland? Så siger jeg, nej, hvad tænker du på? Så siger hun, kan du huske alle de kanyler, der lå rundt omkring? Gud ja. Så kom jeg lige i tanke om det. Det var en rigtig lå nærmest kastet rundt omkring, som om, det gør vi da bare. Men toiletterne, og vi snakker altså om, det er en tarmkirurgisk afdeling. Og jeg på et tidspunkt lå faktisk åben. Altså, jeg var skåret op og lå uden at være syet sammen. Det vil sige, så er man ekstra modtagelig for at få noget. Jeg måtte gøre toilettet rent, inden jeg overhovedet kunne bruge det. Altså, og det havde jeg jo slet ikke kraft og overskud til, men det var bare nødvendigt, ellers så kunne jeg slet ikke få mig selv til at overhovedet komme i nærheden af det. Altså. Det var så frygteligt. Adam, I har fået noget kritik, fordi I faktisk netop har brugt den her ATP-måler. Hospitalerne har fravalgt den, fordi de reelt ikke viser, hvor farligt det er for patienten. Er du så egentlig, ved at gå ud og lave sådan nogle målinger, er du så ikke også med til at skabe måske noget unødig frygt for at blive inficeret på et hospital? Altså i udgangspunktet, så synes jeg, det er meget vigtigt, at man bliver ved med at gøre opmærksom på det her, fordi det, som historierne viser, det er, at der bliver ikke gjort noget ved det her. Så når vi går ud og gør det her, så er det selvfølgelig for ligesom også at løfte historien op for at sige, de her historier, man har set mange gange med nullermænd og så videre, at det er det, vi løfter os op for at sige, det er egentlig ikke det, vi fokuserer på. Vi fokuserer på alt det, man ikke kan se, altså det, som den her måler så kan se i stedet for. Og det er fuldstændig rigtigt. Den siger ikke noget om det er meget farlige bakterier, der er på stedet, eller det er egentlig bare støv. Men det, den siger noget om, det er, at der ikke er ordentligt gjort rent. Og det, som Danmarks førende eksperter er enige om, det er, at den væsentligste årsag, eller den væsentligste område, man skal sætte ind overfor, det er rengøring. Så når rengøringen den halter, jamen så er det største område inden for det her med at få infektioner ned, som er et problem. Foreløbig vil jeg lige sige tak til jer alle tre. Bliv endelig siddende, fordi vi skal se, om vi kan få gjort noget ved det her, og derfor så går jeg over til dig, Torben Mogensen. Velkommen til. Du er jo formand for Regions Hovedstadens Komité for Infektionskontrol og Hygiejne, som det hedder. Hvorfor bliver der ved med at være beskidt på de danske hospitaler? Jamen det gør der, fordi det er meget vanskeligt. Altså, vi er blevet meget bedre inden for de sidste 3 år. Det har vi kunne måle os frem til,
Men det er en vanskelig opgave. Det kræver stor ekspertise at gøre rent, og vi skal uddanne vores personale endnu bedre i rengøring. Men altså, det blev meget bedre inden for de sidste 3-4 år. Men er det godt nok, for det kommer jo frem igen og igen og igen, at man kan gå ind helt åbenlyse steder og lige at måle efter, og så er der faktisk for beskidt? Ja, det er ikke godt nok, hvis man kan det, men jeg vil stadig påstå, at det viser de målinger, som er foretaget, nogle uafhængige af Region Hovedstaden, at det er blevet meget, meget bedre. I dag ved en almindelig kontrol, så vil typisk omkring næsten 85% af rummene være gode nok. Men det er selvfølgelig ikke godt nok, for vi skal op på 100%, men vi er på vej. Men 100.000 patienter hvert eneste år får en infektion, mens de er på hospitalet. Ja. Altså på hospitalet. Ja. Det er vel 100.000 for mange? Det er 100.000 for mange, men man kan ikke undgå dem alle sammen. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Vi regner med i Region Hovedstaden at kunne reducere med 50% det antal infektioner, som man får på hospitalerne inden udgangen af 2013, og vi er godt på vej. De der mave-tarme-operationer eller infektioner, som vi hørte om før, har man på Herlev reduceret ganske betydeligt ved at ændre den måde, man giver antibiotika på. Så vi er på vej, og det er dybt alvorligt, når patienter får infektioner, og vi er rigtig kede af det hver gang. Så derfor arbejder vi faktisk hårdt på det. Jamen, og vi så et klip til at starte med her, hvor man går ind på en operationsstue, og man måler på et håndtag, som ham, som skal tjekke den her operationsstue, siger er meget, meget vigtigt. Og den slår jo helt voldsomt ud. Så må der jo også være et åbenlyst problem, hvis man ikke engang sørger for at gøre den ren. Ja, nu er altså jeg er lidt uenig i, at det er vigtigt med det håndtag, fordi der er ikke nogen af dem, som skal ind og operere, som rører ved sådan et håndtag. Men det gør lægen vel? Nej, det gør lægen nemlig ikke. Fordi ikke når man er det, vi kalder steril, så rører man ikke ved den type håndtag. Det gør man simpelthen ikke. Men det er klart, at sådan et håndtag er jo typisk noget, som kan smutte i kampens hede, og derfor er det jo godt, at vi bliver gjort opmærksom på det, fordi vi skal hele tiden blive bedre til at få gjort rent. Men netop sådan et håndtag er formentlig noget af det, som har mindre betydning. Men helt konkret, hvad gør I så for at undgå, at så mange mennesker bliver smittet på hospitalerne? Det vi gør mange ting på en gang, men det vigtigste er at få vores generelle hygiejne, håndhygiejne og sådan noget til at fungere bedre. Jeg er lidt uenig i, at rengøring er det, der betyder mest. Men det hører vi jo. Adam, han siger, at det er de førende eksperter, der er rimelig enige om. Ja, det tror jeg nu ikke, men skidt med det. Det, som vi også gør, det er, at vi får bekæmpet de meget farlige bakterier. Så har vi købt noget nyt udstyr, som med kemikalier dræber det hver eneste gang, sådan, så man undgår, at man smitter fra patient til patient, hvis man ligger på en stue. Og så øger vi uddannelsen for vores rengøringspersonale ganske betydeligt. Vi har lavet videofilm, vi har kurser, netop for at være sikker på, at rengøringen bliver bedre. Hvornår er du tilfreds? Det er, når vi har reduceret med 50%. Jeg tror ikke, vi kan nå ned på 0. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre, fordi der er syge mennesker, der kommer ind. Men når vi har nået det mål, som vores politikere har sat, med at vi har reduceret antallet med 50%, så er jeg tilfreds. Tom Mogensen, tak for besøget her. Og så skal jeg sige, at det altså er i aften kl. 20, at første udsendelse i programserien, der hedder Hvad du ikke vidste om Danmark, den løber over skærmen her på DR1. En gul trøje, skrappe bjergetapper og en målstreg i Paris. Visse ting ændrer sig ikke i verdens hårdeste cykelløb, Le Tour de France, der i år har jubilæum med udgave nummer 100. Siden den første etape tilbage i 1903 har løbet udviklet sig fra at være en fransk avisredaktørs opfindelse til at være den største årligt tilbagevendende sportsbegivenhed i verden. I den spæde begyndelse måtte rytterne selv bære reservedele som ekstra slanger, og gik cyklen i stykker undervejs, måtte man selv sørge for at reparere den. Derfor var det ekstra imponerende, da en franskmand i 1913 vandt Tour de France efter selv at have svejset sin ødelagte cykel sammen hos den lokale smed. En ting, der aldrig ændrer sig, er den massive interesseløbet får. Derfor er det heller ikke helt tilfældigt, at berømtheder som Robin Williams, Arnold Schwarzenegger og Anders Fogh Rasmussen ikke har noget mod at vise sig frem i den her sammenhæng. Hvordan de her berømtheder spiser og drikker under Tour de France, melder historien ikke noget om, men så er det godt, vi i stedet kan holde øje med rytternes madvaner. De har nemlig ændret sig markant, og i dag er der altså ingen, der lige snupper et glas champagne før den afgørende massespurt, som det ellers var kutyme for en 30-40 år siden. Tour de France-udgave nummer 100 starter på lørdag, hvor den første etape køres på den franske ø Korsika. Og så kan jeg sige velkommen til to herrer, der i årevis har haft det her cykelløb tæt inde på kroppen. Brian Holm, du har selv kørt løbet, og nu er du jo aktiv sportsdirektør. Og Henrik Lindinger, du er sportsjournalist, du har kommenteret det her i årevis og på radioens P3. Vi skal jo se lidt på, hvordan turen har udviklet sig gennem de her jo 100 gange, det snart er ved at være. Det er blevet kørt. Brian, da du kørte turen i 80'erne, ikke? Der drak I også alkohol, eller hvad? Hvordan var det med det?
Altså, det var sådan, min gamle sportsdirektør, Guillaume Driesens, han havde fortalt os, at den tidligere belgiske superstjerne, Freddy Martens, han fik altid en lille flaske bidon med champagne i, og det mente de faktisk var godt helt op i midt-80'erne. Så det var ikke usandsynligt, altså turetapperne og andre massespurter, altså fik man et lille champagne inden spurten. Så koppede man lige derude på ruten? Ja, men den værste angst forsvandt. Ikke fordi jeg havde succes med det. vi prøvede det, og så op igen med 90'erne, så gik det ligesom imod, så kom der måske nogle andre ting, men der er sket meget i historien. Næste sportsdirektør, Roger Schwartz, der var tidligere hjælperytter Freddy Merckx, hans løjtnant. Når han sad og røg i bilen der på vejen til hotellet, så sagde han til drenge, det første I gør, når I kommer til hotellet, det er, at I går ind, I låser døren, og I tager en smøg. Okay, hvorfor og der det? synes man simpelthen, det var for at slappe af. Altså, han mente faktisk, og Eddie Merckx, han har også skrevet det i sine bøger, altid når de kom til hotellet, Roger og Eddie, så låste de døren og tog en smøg. Og jeg har faktisk set både Skiby og flere andre ligge og ryge inde på værelset for at slappe af. Og ligesom med den lille champagne, så tænkte jeg, kom på måde, det går så heldigvis også. Og det er der vel ingen af dine ryttere, der får lov til i dag, vel? Nej, for pokker. Nu det bliver meget mere strømlignet med en masse forskellige ting. Så cykelsporten, den udvikler sig stille og roligt hele tiden. Altså. I dag har vi jo ikke engang champagne i kommentatorvognen. Altså det det har vi ikke. De første 2 år, jeg ved, der kom det endda med cola. Nu er det kun kildevand, der står der, så det går altså den forkerte retning. Hvorfor er det gået fra? Altså, hvorfor var det bare meget hyggeligere dengang? Det var også små. Der er ingen tvivl om, at jeg ved ikke, altså smerten at brække kravben og hvad der sker. Det har nok altid været det samme. Men der kommer mange flere penge i det. Der kommer medierne, de er der, jeg tror for alvor. Det store skifte kommer i midten af 60'erne, da der kommer tv-transmissioner fra turen. Og stille og roligt, for jeg har kørt en rytter af min kaliber, tjener måske, eller som jeg har kørt måske de 10-dobbelte, så der er mange flere penge i det. Dengang der kørte man langsomt altid. Og der er vel også det, at det er blevet internationalt, ikke? At mange flere lande er interesseret i det og er med i det. Og, det ser godt ud, Brian. Det ser skarpt ud, det der, synes jeg. Men fordi du har jo fortalt, at dengang kunne man godt sidde sådan og hygge sig og træde lidt stille og roligt i pedalerne, indtil tv'et sådan kom på midt på ruten. Der kørte man piano, sagde man. Der kørte man stille og roligt langsomt. Der var altid en, der bestemte i feltet. Det var Anquetil, det var Hinault, det var Eddie Merckx. Der var altid en, der bestemte. Man kørte faktisk langsomt, til der manglede omkring 50 kilometer. Så man helikopteren, så vidste man, så startede tv, så var transmissionen der, så begyndte man at køre cykelløb. Men vi vil se det på lørdag. Jeg synes, der er sket en udvikling bare i de år, jeg har været med til, at det er meget mere nervøst og actionpræget fra starten. Altså, der er ikke de der lange optakter. Etaperne, de starter lige fra det øjeblik, løbet bliver givet frit, og etappen på lørdag bliver sindssygt nervøs. Det er der ingen tvivl om. De kører fra kilometer 0, og plus i dag, der er kommet alle de der trafikøer og speeddump og blomsterkummer langs ruten. Og men selvom de er blevet så meget mere strømlignet, og nu er man bare på fra start og sådan noget, så er der jo det med turen, at der sker altså de mærkeligste ting. Prøv lige at se, vi har klippet et lille sammenklip sammen her. Så lige under bommen der. Og så kom toget. Altså, hvad er det mærkeligste, Henrik, du som kommentator ligesom har været vidne til? Jamen altså, en af de mærkeligste ting, som jeg har oplevet som kommentator, hvor jeg fuldstændig mistede fatningen, det var i 2009, hvor Contador vandt, og hvor han stod op på podiet i Paris, som er sådan det mest højtidelige øjeblik. Og så spiller de den danske nationalsang. De skal ramme den rigtigt en gang på 24 dage. De spiller en nationalsang, så finder de den forkerte frem, og så er det den danske. Alle mine kolleger i kommentatorvognen, de anede ikke, hvad det var for en. De troede, det var den spanske. De kender ikke den danske, vel? Nej. Og jeg sad og jeg fik et grineflip. Jeg var simpelthen, man er dødtræt den dag og sådan noget. Og stakkels mand, ikke? Og stakkels mand, han stod der og prøvede at finde en grimasse, ikke? Og jeg synes, det var herresjovt, simpelthen. Ah,
Hvad med dig, Brian? Hvad er det sjoveste og mærkeligste? Der er ikke ret meget, der er sjovt i virkeligheden, når man er i gang med cykelløbet. Det er mærkeligt, at der går gerne nogle år, inden man kan grine af det, men det mest underlige, der sker, det er sådan, nu så vi hunde, og der kommer får. Jeg har fået heste, der lå inde i bilen. Jeg har fået rytter, der kommer bagfra, når vi pludselig parkerer bremsen ned, og så siger man, sidder man og tæller, nu kommer der rytter flyvende ind igennem bagruden. Så alle de der ting, som vi ser på billederne her, der sker et eller andet hele tiden, og sådan hyldende morsomt er det faktisk aldrig, så man kan styre det her. Man kan grine af det på Ej, og det er jo ret alvorligt. efter man ved, de overlever, men der sker et eller andet. Vi skal lige nå at runde en ting, som de fleste danskere kan huske. Det er året 1996. Det var dengang Bjarne Riis han fik den samlede sejr i turen. Det var jo hverken tilfældigt eller mærkeligt. Altså, hvad betød den bedrift? I mine øjne, og der har været snakket meget om den sejr siden, så har det været enestående i dansk cykelsport, og det har ligesom været noget, der sådan har peget fremad i rigtig mange år. I dag har vi et hold, der hedder Saxo Tinkoff, godt nok uden danske ryttere i år, desværre, men stadigvæk med et af verdens bedste cykelhold. Det havde næppe eksisteret i dag, hvis ikke Bjarne havde vundet 96, så det har været en sejr med store følger. Men både Bjarne Riis, Lance Armstrong, alle de her ikoner, der så har været med til at vinde turen, de er jo også blevet pillet lidt ned af doping og alle de der andre skandaler, vi også har haft. Hvorfor bliver det her cykelløb ved med at holde sig i live? Altså, hvad siger du, Brian? Ja, vi ser billederne på skærmen her, og jeg tror, at det bliver det, altså i Frankrig, man lærer om Tour de France i skolerne, og det er simpelthen, jeg tror, det er meget dragende med styrt og drama hele tiden, og lige meget hvad folk siger, så bliver det simpelthen større og større hele tiden. Man får ikke en mere dramatisk og spændende begivenhed end det her i mine øjne, og begivenhed som helhed. Det er en kæmpe begivenhed og en fantastisk oplevelse at være med til. Også en oplevelse, man kan komme tæt på. Prøv at høre, I to, noget af det, der jo også har ændret sig gennem tiden i det her Tour de France, det er det, man spiser. Og det, vi spiser i aftenshowet i aften, det er frityrestek, det er græshopper. Det er simpelthen, det er et bagholdsangreb. Det er det. I skal med over i køkkenet. Okay, så nu skal det være. Kom, den her vej. Så ligger vi med og Christian, de er i gang med frityrestegen. Hvis I går derover på langsiden. Er det en slags pomfritter? Lugter lidt sådan, ikke? Dyriske pomfritter, ja. Hvad så? Det her, der virkede som en rigtig god idé på papiret, det er Christians måske idé, ved at trække lidt i land igen nu. Nå, men Line, du er i fuld gang. Hvad er det, du har lavet til os? Altså, jeg vil sige, at de blev lidt mere lækre faktisk, da jeg stod og frityrestegte dem, synes jeg. For jeg synes også, det var en rigtig dårlig idé for 2 timer siden. Og det var dig, der så det er ikke, fordi du heller er vant til at spise de Jeg der? har aldrig prøvet det her før, vil jeg gerne lige sige. Heller ikke at tilføje det. Det er ligesom I med hvad? Det har vi faktisk taget med. Henrik Lineker, det er godt. Der er nogen, der skal have nogle store rejer, fordi når man nu synes, at det her det er rimelig klamt, som mange synes, ikke? Så tænker man på sådan en pilselreje, der har øjne og antenner og ben og alt muligt andet. Og så er det måske bare lidt mærkeligt, at hvis det kommer fra havet, så vil man gerne spise det, ikke? Man kravler det rundt på Men det er jo alt sammen op i hovedet, er det ikke helt ærligt? Altså, det spiser flæskesvær, ikke? Jo, men så sige, man behøver bare kigge derned, ikke? Ja, og så mister man alligevel også appetitten lidt. Så skal der lige lidt hvidløg på her. Og så skulle de altså gerne være gode. Og jeg har også set, at man kan lave dem på grill her til sommer. Brian, han er blevet helt på spyd. Jeg har prøvet at tage på og alting, men det der... Kan du ikke tage det med til at Der er en lille smule peber her. Gør du det? Tør du? Nej, det gør jeg ikke. Fy for den onde. Men jeg har lavet den største til dig, Christian, for jeg kunne se, at du glæder jer så meget. Jeg er også med en lille snack. Jeg vil gerne prøve. Så nogle af dem er der kun en på, og jeg vil sige, det kom faktisk til at dufte rimelig okay, da man puttede det ned i gryden fra, at jeg synes, de var ikke så lækre, da de var der. Og man kan også snacke en hel med vinger og hoved. Vinger hernede. Vinger og hoved er pillet ud. Her kan man se, der hænger også noget af tarmen, så det er faktisk også taget ud. Så det er kun det lækre kød. Tak for det. Skal det være en snack med vinger, eller skal det være tortilla? Nej, jeg tror, jeg tager en med fyld. Så I får i gang med det? Eller skal I ikke i gang med det? Det var altså Mexico-style. Det er Mexico. Du skal da også, Maria. Kom så, Maria. Jeg synes bare... Nu er der pres. Der er meget avocado på mig her. Jeg tager den med den ene. Vi kører første bid. Så Line er frisk. Man kan faktisk blive udenom og lade som om man... Nej, det er hovedet. Det kan jeg ikke. Ej, hovedet har jeg pillet af. Hvordan smager det? Hvordan smager det? Hvidløg og avocado, ikke? Hvidløg og avocado og sådan noget ubestemmeligt knasende i midten. Ad, siger du selv. Line, nu hører du er jo i gang med at sælge det her. Det er noget med noget bæredygtigt. Det smager okay, det er jo kun det, vi bruger. Det smager ikke dårligt. Jeg føler mig enormt naturbevidst lige nu, og sådan meget sådan... Det smager faktisk godt. Det smager faktisk okay. Hvis jeg gør det, gør du det. Er det ikke rigtigt? Jeg vil sige, det kommer jeg til ikke græshopper. Nej, det smager bare... Det smager frityrestigt. Altså, det smager... Prøv at smage en enkelt. Ej, okay, så er det også fordi det der hoved ligger der. Det er jo beviset på, at man kan få tyresteg alt. Det kan man ikke. Altså, jeg ved ikke, om det er noget, jeg kommer til at lave derhjemme. Det må jeg sige. Hvad med dig, Line? Jeg er faktisk meget overrasket over, jeg synes, det er lidt mere okay, end jeg troede. Men altså, prøv lige at...
Der var lidt for mange ben på den. Jeg er ikke kommet til... Nej, jeg kan ikke. Du kan ikke? Nej, jeg kan ikke. Det der hoved, der ligger og kigger ud der. Det er sundt, og der er masser af proteiner i. Ja, det er der. Og jeg synes ellers, vi har spist meget af det her program. Jeg har da prøvet at stikke tungen ud på en myre, og jeg har også spist noget hestefød. Jeg har prøvet at spise et ben. Jeg har hørt, at det skulle være, hvis du bare spiser låret. Okay. Et græshoppelår. Ja. Ja, okay, men det... Sådan. Ja, nu har jeg gjort og der har protein i. Det er flot. Lidt protein hos mig. Spørgsmålet er, om det er også kun, når man kigger på det der, ikke? Jo. Det gør det ikke så. Men jeg tror, det er lige så sundt som æg på. Det gør dig virkelig fedt for fejl. Og den stakkels mand. Det går over i historien, hvis du gør det. Jeg kan ikke engang lide fisk, altså. Okay, ved du hvad, jeg synes, vi skal lade Brian slippe. Men har I ikke en kok på holdet? Hvorfor er det, vi skal gøre det her? Jeg skal prøve Jamen, det er jo altså fordi, at for det første kan man sige, at der er masser af protein i det. Det er sundt, der er ikke rigtig noget fedt i det, der er vitaminer, der er mineraler i, så det er en god energikilde. Nu har jeg lige frityrestegt dem, så er der selvfølgelig masser af fedt i. Hvis du laver dem i ovnen, hvis du laver dem over bål. Og så er det jo en kæmpe plage. Milliarder af græshopper sværmer over Afrika hvert eneste år og spiser alle afgrøderne. Hvis vi nu bliver bedre til at indfange dem og lave dem til transportvarer og spise dem. Og nu sagde du det der med bål. Der er jo 30 arter i Danmark, så man kan altså også tage ud og finde danske græshopper. Og så man skal nok altid sige, nu er jeg ikke inde 100% i alle de der græshopper, men finde ud af, kan man spise dem alle sammen, eller er der nogen, der ikke er sunde at spise? Der vil jeg nok lige... Ja. Altså opskrifterne ligger på vores hjemmeside, ikke? Så er det bare at gå i gang. Ud og fange nogen. Lige tjek, det er det rigtige. Ja. Find opskrifterne Kig på vores hjemmeside, dr.dk/aftenshowet, så er det bare i gang. Tak. Tak for spændende mad. Tak for spændende mad, siger vi også. Tak for i aften.